Og her står vi med Julie Hansen fra Hindsholmskolen, som netop har været med til at vinde 7-0 over Nyborg Friskole i pigernes fjerde runde. Jeg vil gerne høre dig, hvad for en oplevelse blev kampen for dig? Det blev en oplevelse med rigtig mange chancer. Men vi formåede ikke at score på ret mange af dem. Men vi kæmpede godt, og jeg synes, det var en god kamp. Hvad synes du om modstanderne? Var de lige så gode eller lige så dårlige, som du havde forventet eller overrasket dig? Jeg troede, de havde været lidt bedre end det, vi havde forventet. De var lidt mere på bolden. Og så kom du selv på scoringstavlen til 5-0. Så ja. Vil jeg gerne høre, hvordan oplevede du det mål? Den blev lagt ind over ude på hjørnet, og så stod jeg inde ved pletten, og så fik den ind og sidde med. Er det sådan en position, du plejer at befinde dig i på klubholdet, eller? Nej, der er jeg nede på midtbanen. Okay. Men spiller du en fast angriber her på, ja, på skoleholdet? Ja, eller offensiv midt. Ja, okay. Ja. Som sagt, det her var en sejr i 4. runde. Nu skal I så møde Broskolen fra ja. Årslev i 5. runde. Er det noget, du kender noget til? Ja, vi kender deres målmand og en af deres markspillere. Ja. Hvad er dine forventninger til sådan en kamp? Den bliver nok lidt svær. De er meget stærke, tror jeg. Ja, okay. Jamen, jeg vil i hvert fald ønske jer held og lykke. Tak.